Hans hjerne fungerer nok mindst 2-3 gange hurtigere end de andres. Søren, han er jo efterhånden en meget travlt mand, men jeg synes faktisk altid, at han tager sig tid til at få en snak, enten det er faglige eller noget andet, der rører sig. Den travle mand, hvis hjerne kører med lidt flere omdrejninger end de fleste andres, er ham her, professor i medicin Søren Riis Paludan. Som forsker i immunologi og virus, har Søren Riis Paludan været en hyppig gæst i medierne under coronaepidemien. Men i virkeligheden er han mest på hjemmebane her i laboratoriet. Jamen, i mit laboratorium der arbejder vi jo med virusinfektioner og hvordan vores immunsystem bliver aktiveret, når vi bliver virusinficeret. Interessen for immunologi og virologi fik han tidligt som studerende under et udvekslingsophold på University of Oxford. Og det var virkelig en øjenåbner for mig og enormt spændende. Så kom jeg tilbage til Aarhus og lavede PhD, hvor jeg arbejdede med immunsystemet i relation til virus. Og der var virkelig to ting hvor begge ting var enormt interessant. For der var immunsystemet, der blev aktiveret og meget vigtigt, men så er der også virus, som forsøger at manipulere vores immunsystem, og hele den, også den evolutionære kraft, der er mellem de to, det synes jeg er enormt fascinerende. Så det var ligesom der, at det startede helt tilbage der for over 20 år siden. Søren Riis Paludans tilgang til infektionsimmunologi har ført til en række banebrydende opdagelser og ændret måden, vi forstår immunsystemet på. Når vi studerer virusinficerede celler, jamen så farver vi dem også tit med antistoffer, for så kan vi faktisk se dem. Her har vi så lavet nogle farvninger, hvor at vi er interesseret i nogle forskellige processer, hvad sker der med en virusinficeret neuron i det her tilfælde. Og der kan vi så simpelthen se, at der er en proces, som før ikke var aktiv, og det så blev virusinficeret, der kan vi se sådan nogle grønne prikker, der lige pludselig kommer. Det er simpelthen et eksempel på, eller et bevis på, at den her proces den er blevet aktiveret. Coronaepidemien har selvsagt været det altoverskyggende omdrejningspunkt i professor Paludans liv de sidste par år. Nogle gange lige rigeligt. Meget hurtigt så har det været virus og corona, man har snakket med folk om, indtil man selv ligesom forserede. Jeg vil også gerne snakke om noget andet. Så det er klart, at det har snævret ens samtaleemner ind sådan med private folk. Men som fagperson har det jo gjort, at det område, som jeg interesserer mig for, det har fået rigtig meget opmærksomhed. Og det gør også, og det er også gjort, at meget af de ting, der er sket inden for corona, har også affødt spørgsmål, som vi nu kan studere i laboratoriet. Så som sådan synes jeg faktisk, at det har været et eksempel på, at der er sket noget ude i samfundet, som er baseret på den viden, som vi går og studerer i laboratorierne. Og på den måde så kan man jo så egentlig sige, at det har været et godt samspil mellem, hvad der er sket ude i samfundet, og den viden, vi genererer inde i laboratoriet, som så igen kommer samfundet til nytte. Kan man i virkeligheden sige, at coronaepidemien har været en gave for forskningen, eller i hvert fald din forskning? Altså det er måske forkert ord at sige gave om en global pandemi, men det er da helt klart, at det er blevet åbenlyst for alle, at det er rigtig godt for et samfund at vide meget om infektioner og vide meget om immunologi, fordi at så kan man hurtigere lave vacciner, som vi jo så med fantastisk succes. Så det er klart, at det er blevet nemmere for mig at berette i mit forskningsfelt. Så på den måde så kan man sige, at mit forskningsfelt er da helt klart kommet mere i søgelys, end det var for 2 år siden. Du har modtaget mange priser og bevillinger undervejs i din forskerkarriere, og nu er du så altså modtager af årets Holst Knudsen-pris. Hvad betyder det for dig at modtage universitetets største videnskabspris? Jamen, det er jo en kæmpe ære. Og når man lige kigger ned over listen af folk, der tidligere har modtaget, så bliver man da en lille bitte smule lille, synes jeg. Og det er klart, der er også nogle sko, man skal fylde ud, også i årene, der kommer. Fordi det er klart, det er virkelig nogle store giganter, man står på skuldrene af. Så jeg er meget beæret.